Godmorgen og velkommen. Godmorgen. Vi skal selvfølgelig tale om tiden efter efteråret sidste år, hvor du udgav din første digtsamling, som sprang alle salgsrekorder, i hvert fald når det kommer til digte. Men vi skal også tale om noget andet og langt mere alvorligt. Ja, fordi du har faktisk besøgt Palæstina for lidt over en måned siden. Hvad var det for en tur, du var på? Jamen, det var en tur, hvor jeg skulle deltage i nogle litteraturfestivaler i Palæstina, og det var en del sådan kulturudveksling. Og det var mit første møde med det Palæstina, som min familie stammer fra. I midlertid har de blevet deporteret til flygtningelejre lang tid før, og har aldrig selv været der, så jeg er faktisk den første inden for min familie, som har været der. Og det var et møde, hvor jeg ligesom blev bekendt med den kultur og litteratur, der findes i den palæstinensiske identitet, som jeg ikke har set så meget hos dansk-palæstinenserne her. Der er en kæmpe forskel mellem de palæstinensere, som lever i Palæstina, og de folk, som er her. Det var mit indtryk, at den religiøse identitet var suppleret af rigtig mange andre facetter af islamisk kultur. Så det var ikke så uforsonligt, som det kan virke nogle gange her. Dit besøg, det var jo umiddelbart før det sprang i luften her i den her omgang. Konflikten har varet i omkring 2 uger nu. Hvad tænker du, når du ser det, der foregår i Gaza i øjeblikket? Jamen, jeg tænker, at det er, hvad skal man sige, de her apartheid-tendenser, som vi har været vidne til i flere år. Det er regelmæssig undertrykkelse og i et eller andet omfang udryddelse og fordrivelse af den palæstinensiske civilbefolkning. Vi har at gøre med en modbydelig og småfascistisk højrefløj, som sidder på militæret, men samtidig har vi også en, hvad skal man sige, israelsk civilbefolkning, som inderst inde godt ved, det er noget lort, det der sker her, men højrefløjen spiller på deres frygt, og der skyder Hamas sig selv i foden ved at sende sådan nogle, på et eller andet omfang, harmløse raketter afsted. De bliver skudt ned hele tiden, men der mister man ligesom sympatien på en eller anden måde, fordi at israelerne er bange. Så Hamas er altså set med dine øjne også medansvarlig for det, der foregår i Gaza? Altså, det vil jeg ikke sige, at de er så, fordi der er ikke nogen tvivl om, at Hamas' nytårsraketter er ikke et skridt mod fred, men derfor er der ikke nogen, der skal prøve at bilde mig ind, at tungere artilleri den anden vej er et mere anstændigt skridt mod fred. Det her sker jo i desperation over en besættelse, som var ved og var ved. Vilkårene bliver dårligere for palæstinenserne, især i Gaza og i de områder, hvor de simpelthen sidder fast. Enten så dør man langsomt, eller så dør man pludseligt. Og det er den mulighed, eller de to muligheder, palæstinenserne står overfor i dele af Palæstina. En ting er, at menneskerettighederne ikke bliver, bliver krænket gang på gang. International lovgivning bliver ikke overholdt. Israelerne bliver ikke holdt op på deres internationale forpligtelser, men de bliver ved med at udvide bosættelser. Men Jaja, hvad kan Hamas, hvad kan det palæstinensiske folk gøre for at bidrage til en form for løsning på det her? Jamen, palæstinenserne kan jo ikke gøre mere. Palæstinenserne er jo trængt op i en krog for tusinde gang. Hovedansvaret ligger hos israelerne, fordi israelerne er overlegne, og det kan vi ikke komme udenom. Den stærkeste har det største ansvar. Sådan er det. Og de her raketter igen, nytårsraketter, som Hamas sender ind, de er ikke skadelige, fordi de bliver skudt ned, og man kan forsvare sig imod dem. Men de er et strålende påskud for militært overgreb, og det er det, vi er vidne til igen. Verdenssamfundet må tage ansvar. Vi må presse vores regeringer i hver vores nation. Skal måske lige nævne sig, at der er også israelere, der har mistet livet 27 soldater? Det er der, men nu er det propaganda, fordi hver gang så dør der hvad? 1, 2, 3, 4, 5 israelere, mens der bliver massakreret i Gaza gang på gang. Det er i hvert fald ulykkeligt høje tal, det kan vi godt blive. Der er jo selvfølgelig mange meninger, mange holdninger, mange perspektiver på det her, og det er jo så dit perspektiv. Det der er med det, det er, at israelerne ikke overholder international lovgivning. Og der er jo en grund til, at der findes en lov,
det er så situationerne ikke skal eskalere, som de gør nu. Men det skyldes jo, at israelerne ikke overholder deres forpligtelser. Men det skyldes, at deres adfærd gang på gang udskyder helt naturligt fredsforhandlingerne. Man kan jo ikke gå ind. Tænker du, altså, du sidder som herboende dansker, du har palæstinensiske rødder. Det er et stort spørgsmål, men hvad mener du, det rette skridt vil være for at få fred? Det er meget simpelt, at den internationale lovgivning skal opretholdes, og så skal også gælde for israelerne, som den gælder for alle andre nationer. Det er den nemmeste måde at gøre det på. De skal stoppe med at udvide deres bosættelser. De her bosættelser, jeg ved ikke, det virker som om nogle gange, når man taler med danskere, at man har en fornemmelse af, at det er sådan nogle hyggelige kolonihavehus, hvor der bor søde jøder, der bærer jødekager til deres palæstinensiske naboer. Men sandheden er jo, at de her bosættelser bliver ved med at blive udvidet, og man inviterer de mest rabiate og ekstreme sionister ind i de her bosættelser. Og de udbreder jo ligesom den her tankegang, man har bevidst skabt nogle uforsonlige og ekstreme elementer i samfundet. Og den almindelige israeler kan jo ikke identificere sig med de her bosættere, såvel som den almindelige araber ikke kan identificere sig med ballademærerne i de socialt belastede områder her. De er også et stort problem, fordi de udbreder den her tankegang, og de fastholder den her aggressive og ekstreme tilgang. Vi når desværre ikke mere omkring det. Der er mange følelser på spil, det kan man også mærke på dig. Jeg er tusind tak, fordi vi lige måtte spørge ind til det. Men det er min menneskelighed, jeg falder tilbage på hver gang, fordi det har ikke noget med politik eller alle mulige ting at gøre. Alle kan se, når børn bliver massakreret og bombet, så er der et eller andet galt. Det tror jeg, vi alle sammen kan blive enige om. Lad os håbe på en fredelig løsning i hvert fald for os alle sammen. Lidt senere så skal det handle om noget lidt mere fredeligt, i hvert fald i forhold til dig, Jaja. Det skal handle om din digtsamling, når vi vender.